Glæde jul. Dejlige jul. Kove og nu fidel og nedre syg. Ja, det gør vi da lige nu. Er du klar, Kove? Jeg er klar. Er du Claus? Nej, det er jeg ikke. 3, 2, 1. Glæde jul. Okay, prøv lige igen. Hvorfor har jeg egentlig partikler rundt om? Det ved jeg ikke, hvorfor du har. Er du klar? Vent, er jeg stadig? Nej. Jeg skal lige op og stå her. Jeg vil gerne lige være okay. Højst. 3, 2, 1. Glæde jul. Dejlige dig og mig. I hvert fald dejlige mig, uden tvivl. Margarine, oh, yeah. Velkommen tilbage til den 24. december. I dag er det juleaftensdag, og det skal fejres med endnu et afsnit. Hvad? Nå, vi skal også lave endnu et afsnit. Jamen, det skal fejres med det sidste og afsluttende afsnit af vores julekalender. Og det er faktisk 24 dage, hvor vi har uploadet en video hver dag. Det er aldrig sket før. Vi har aldrig uploadet så regelmæssigt, som vi gør nu. Det er løgn. Men... Hvad? Løgn. Nå, men har du... Det kunne have ikke uploadet 24 dage i træk nogensinde i hvert fald. Nej, men det er du heller ikke, tror jeg. Jo, der er. Jeg vil lige fyre nogle shots, men det måtte jeg ikke. Men det er også lige meget. Jeg har fundet love. Vil du love mig det? Jeg vil love dig det. Det bliver rart at komme af, og at alle de her dårlige jokes, de så stopper. De dårlige jokes stopper ikke, de kommer bare i andre videoer. Men den hedder Ice Spike Climb. I spike with my little eye. Jeg vil også stå op. Jamen, jeg skal nok lade være mere. Yay! What the fuck? Hey, jeg kan se dig. Jeg kan ikke se dig. Jo, du kan. Nej, jeg kan ikke. Jo, jeg kan. Jamen, jeg ved godt, du kunne se mig, fordi jeg kunne se det på dig, du kunne se mig. Er du klar? Fordi du sigtede meget sjovt udenom. Ja, lige en cirkel der. Upsi, upsi. Nå, er du klar? Jeg vil bare ikke. Åh, stop nu, herre Jemini. Okay, herre Jemini. Klamp. Hvorfor vil jeg sige klamp? Kravl på isen. Isspiken. Ispælen. Nufi. Og nå toppen, men ikke blive slået ned af monstrene. Det er jo det lige os. Okay, det er ikke lige os. Jo, det er os. Kova, der er noget her. Kova. Jeg tager den ene halvdel, du tager den anden halvdel. Jamen, jeg er allerede derop. Er du det? Okay, jeg er død. Ja, du er rimelig dårlig, så jeg har taget et af dine chestplates, men jeg har kastet den til dig. Bro, de kan ikke komme ned, så dør de. Det er jo nemt det her, Kova. Jeg er klar. Det er ikke nemt, når man kommer... Wow! Var det nemt, eller hvad? De blev op jo. Okay, du får det nemt nu. Fordi alle lige... Jeg havde et halvt HP tilbage. Lad mig se dig gå frem og tilbage. Et halvt HP tilbage. Lad mig se lidt svig på din krop. Nu fi, lad være at stoppe. Jeg stopper ikke, Kova. Ej, spiken skal climbes op, op, nej! Op, op. Jo! Jeg er næsten derop, Kova. Nufi, hvis der er noget, du ikke kan finde ud af... Jeg er heroppe! Jamen, jeg tror også, det er rigtig nemt, når man er to. Men ved du hvad? Vi får credits nu. Og ved I hvad, drenge og piger? Ved du hvad, jeg siger? Der er en, der hed Booty. Han var builder. Booty builder. Men ved I hvad, drenge og piger? Vi vil ønske jer alle sammen en rigtig, rigtig glædelig jul. Og vi håber, at I alle sammen får en fantastisk dag med lækre gaver og lækker mad. Og ikke mindst, lækkert selskab. Og ved I hvad, så vil vi gerne sige tusind tak, fordi I har valgt at se vores julekalender. Hvis I kunne lide den, smid videoen et like, smid også gerne en kommentar. Og I må også meget gerne skrive, hvad I har fået i julegave på den her video. Så vi ses. Hej hej. Okay. Vi vil ikke snyde jer, fordi der var et lille bonusniveau. Så før I sætter tænderne i anden, vi uploader klokken 6 om morgenen, så hvis I sætter tænder i anden klokken 6 om morgenen, så... Vil jeg sige, så har I noget underlig morgenmad. Men der er et lille bonuslevel her, som hedder... faldende gaver, og det tænker vi, at I skal have lov til at prøve at se og spille. Så der kommer en lille bonus her. Let's go. Vil du være sød og læse op nu? Fordi nu har jeg læst op i 24 dage, så nu skal jeg, skal jeg have lov til at oversætte for en gang skyld. Gaver falder ned fra himlen. Prøv at... Derfor oversætter jeg ikke. Prøv at fange så mange som muligt, og så er det det. Jeg har ikke fanget nogen som helst. Du har fanget en, fordi jeg har fanget en også, og vi har fanget to i alt. Jeg ved ikke, hvordan det virker. Skal man bare... Jeg har fanget mange nu. Du fanger også en del lige nu. Ja, man skal bare sådan stille sig under dem. Og det er fint det her. Det er da meget hyggeligt. Ja, det er godt fint. Men de forsvinder da lynkarl børge, altså man når ja, det. Ja, man skal nå at stille sig under dem. Det er jo fordi, man skal fange dem, når de er i fald jo.
Jamen det kan man da ikke nå. Det efter. Hvor mange skal man nå op på nu? Læste du det? Jeg ved ikke, jeg tror bare det. Nej, jeg nåede ikke, inden der var en eller anden, der trykkede. Jamen, du jeg formoder da, at du har undersøgt tingene på forhånd. Det har jeg ikke. Nej, det ved jeg godt. Det vil være hjemmearbejde. Og hvis der er noget, vi ikke kan lide, så er det at lave lektier hjemmefra. Hvad? Det gav ikke nogen mening. Jeg opfordrer folk til at lave deres lektier. I må også gerne lave mine lektier. Jeg har nemlig ikke nogen. Det vil jeg gerne lave. Hvad? Det vil jeg gerne lave. Nice. Det må du gerne. Men jeg bliver sådan lidt køresyg af bare at kigge op. Jamen det er virkelig, virkelig bare... Det er ikke så rart. Hvor mange skal vi op på? 100, ja. Tror jeg. Er det ikke bare sådan noget lignende? Jeg tænkte, der ville måske være noget timer eller et eller andet, men nej. Nej, vi skal bare fange gaver, indtil vi ikke kan fange flere. Jeg synes, det er sådan meget cool, det her. Men det giver ikke nogen mening. Overhovedet ikke, men det er meget hyggeligt. Det er ligesom, når det er, at det bliver juleaften, så kaster... Det giver heller ikke nogen mening, det er bare meget hyggeligt. Nej, der kaster man bare julegaver efter folk, og så skal de ligesom prøve at gribe dem, og så skal de åbne dem, og sådan. Så det er sådan, jeg fejrer jul. Jeg ved ikke, hvordan I holder jul hos jer, det er i hvert fald ikke sådan, I gør så meget. Nå, så I tager ikke bare en eller anden tilfældig gave fra under juletræet, og så tyrer den i hovedet på Moster Oda? Jeg ved ikke, hvorfor alle folk har en moster, der hedder Oda. Der er ikke nogen, der har en moster, der hedder Oda. Hvis du har en moster, der hedder Oda, så hils lige at sige, det er et fedt navn. Der er garanteret en hel masse, der hedder Oda. Det er 100 på. Vi vandt! Så du, hvor meget vi fik? Nej, jeg var for travlt optaget med at være køresyg. Jeg kiggede også bare op og prøvede at fange nogle pakker. Men Kova? Men Nufi. Ved du, hvad det betyder? Det betyder faktisk, at vi allerede har rundet videoen lidt af og sendt en officiel hilsen afsted mod Grønland. Fordi at det gør man åbenbart juleaften. Det ved jeg ikke. Men vi gentager lige os selv og håber, at I alle sammen får en fantastisk dag. Med lækre gaver, lækker mad og hyggeligt samvær med familien eller venner. Og så ses vi i det nye år. Eller i morgen. Eller senere med en ny video, for der kommer faktisk en video mere ud senere i dag. Men vi vil i hvert fald sige tusind tak, fordi I har kigget med. Vi ses! Hej hej.